Jeg hedder Lone. Jeg er designlærer her på skolen. Jeg holder rigtig meget af at bo også på skolen og være en del af det store fællesskab også her sammen med min familie. I design handler det rigtig meget om, at man får mulighed for at fordybe sig ud i nogle kreative projekter. Og mange føler sådan, jamen jeg kan jo ikke sy, eller jeg kan jo ikke være kreativ, for det har jeg aldrig prøvet. Men mange kan mærke lyst til det. Og lyst til at lære og fordybe sig. Lære mig at sy, har de lige nu startet med at skulle lave deres eget sykit. Det vil sige, at de skal lave en folde sammen taske med alt det sygrej, man skal bruge at have ved hånden. Og de skal lave en nålepude, og de selv skal designe. Så de glemmer lidt, at de allerede syr, når de er i deres idéfase. Så hvis de brænder for det, de laver, så bliver resultatet også rigtig godt, og så ved de slet ikke, at de allerede syr. Jeg er rigtig glad for at have faget, fordi jeg har en mulighed for at lære at sy, og det er altid godt kunne tænke mig at lære. For eksempel er jeg i gang med at lave den her taske, hvor jeg har lært at sy en lomme i, og det kunne jeg ikke, før jeg kom her. Der er mange forskellige niveauer, og det er ligegyldigt, om man er dygtig til at sy, eller man er dygtig til at få idéer. Der er plads til alle. Jamen det, de rigtig meget lærer om dem selv, det er egentlig, at når de fordyber sig, når de giver sig tid, når de giver slip på alle tankerne om det, de ikke kan, men bare gør tingene, så oplever de egentlig en rigtig stor glæde ved at kunne skabe noget selv. Det er sådan også everyday life, og man kan forvandle de ting, man har ved hånden, sine egne ting. Ting, der er slidt, ting, man ikke får brugt, som er blevet lidt kedelige, kan man upgrade, og det er jo en kæmpe trend, der er nu. Og ikke bare en trend, men også et mindset, at det sætter den kreative energi i gang, at de kan se, at der er nogle former, nogle fasoner og noget, der er givet på forhånd, som de så skal forvandle og have til at passe ind i et nyt stykke tøj. Det var virkelig fedt at være til design, fordi at jeg lærte en masse ting. Jeg lærte for eksempel at sy, og du kunne komme, og du kunne vide virkelig meget om sådan alt muligt, og du kunne også komme og slet ikke vide noget, og jeg vidste ikke så meget. Så jeg har lært virkelig meget af at være der. Helt med mange forskellige personligheder, der har valgt at have faget design, og det er med til at give en meget inspirerende og god atmosfære, der er, når vi har dette fag. Så det var virkelig fedt, at timerne var så frie, og du selv kunne vælge dine projekter. Jeg oplever, at der er en rigtig god atmosfære i designundervisningen. Faktisk også førhen tænkte, når vi er få, så giver det noget særligt, men også når der er mange, så er de rigtig gode til at hjælpe hinanden. Og det viser, at de jo har lært at håndtere nogle forskellige teknikker eller noget, de bare kan nu, som de så faktisk kan lære fra sig. Så det synes jeg er ret fantastisk, når det sker, at de sådan er opmærksomme på hinanden.